Så et af de mest gængse problemer, som nybegyndere ofte støder på, når de skal på et fridykkerkursus, det er trykudligningsproblemer. Og det kan være super demoraliserende og nederen at møde op til et kursus og være klar til at dykke dybt, og så vil ørerne bare ikke lege med. Det kan der være mange forskellige årsager til, men du kan faktisk gøre noget derhjemme for at forberede dine ører forud dit kursus, så de er klar til trykudligningen. Og det kan du gøre med nogle specifikke øvelser, som du kan lave derhjemme. Og det skal vi prøve at kigge på. Så den vigtigste øvelse, du faktisk kan lave derhjemme, det er at trykudligne så ofte du kan komme til. Så meget som muligt. Hver gang du har en pause, når du ser fjernsyn eller kører bil, og du har hænderne fri, jamen så tag en hånd op til næsen, klip, pust og trykudlign. Ved at lave en masse af dem, så ofte som muligt, så får du trænet det væv, der sidder omkring det eustatiske rør, og du får trænet alle de små muskler, der er med der er involveret i, når du laver en trykudligning. Så lav en hyppige, ofte trykudligninger. Men hvordan trykudligner en fridykker? Måske du har hørt, at der er 2 metoder til at trykudligne med. Den ene hedder Valsalva, som ganske enkelt går ud på, at man lægger noget pres på lungerne med mavemusklerne og overkroppen, og på den måde trykker luft op gennem luftrøret og videre ud til det statiske rør, ud til mellemøret, og så trykudligner man på den måde. Og så er der Frenzel. Og Frenzel, det er, hvor du bruger tungen som et stempel til at trykudligne. Det trykker ligesom luften opad og tilbage ind i mundhulen, og så der er et tryk ind i næsen, og luften vil gerne ud af næsen, men det kan den ikke, fordi vi holder for næsen. Så bliver luften sendt videre op til det eustatiske rør, op til mellemøret, hvor det så trykudligner det mindre volumen, der er kommet derinde, fordi vi dykker dybt. Frenzel er den metode, som jeg vil klart anbefale dig at lære. Det er den mest effektive, og det er også en nødvendig metode at lære, når man skal til at dykke dybt. Den letteste måde at beskrive på, hvordan man laver Frenzel, er, at man skal holde sig for næsen og lukke munden. Og så kan man prøve at bruge nogle bogstavslyde. For eksempel K, bogstavslyden K, hvis man siger det. Placerer tungen der, hvor man siger bogstavslyden K. Så siger jeg, og så sætter jeg det hele sammen, så jeg holder mig for næsen, lukker munden og prøver at sige K. Så skulle du gerne mærke et klik i dine ører, og at trommehinden bliver presset let ud i øregangen. For at forstærke effekten, så kan man også prøve at sætte tungen der, hvor man siger T, så bogstavslyden T. Og så prøver man at sige K, og så sætter man de to sammen. For nogle er det nemt at lære Frenzel, og for andre så kræver det lige nogle timers træning, før den sidder der. Men uanset hvad, så hvis du gør det ofte og hyppigt, træner det, jamen så vil det falde på plads. Så hver gang du har en pause, holder for rødt, har 5 minutter for sig selv, eller er på toilettet, så stil dig foran spejlet, og så lige lav 10 Frenzel. Så det er den første øvelse, at lave en masse hyppige Frenzel. I øvelse 2, der skal du prøve at trykudligne med Frenzel-metoden, men med den mindst mulige mængde luft eller tryk. Så du starter med at lave din trykudligning, og så gradvist langsomt øger du trykket, indtil at det har sagt klik i begge ører. Sådan. Så gradvist langsomt øge trykket, indtil det kommer ud. På den måde så lærer du dig selv at bruge mindst mulig kraft på at trykudligne dine ører. En ting er at kunne trykudligne på land, noget andet er, når det kommer til dykning. Og især i fridykning, hvor vi dykker med hovedet nedad, der skal vi også trykke luften nedad mod dens egen naturlige opdrift, hvilket gør det mere besværligt at trykudligne. Og ikke nok med det, jamen så i og med at vi vender på hovedet, så samles alt blodet så også i hovedet, lidt ligesom hvis man stod på hænder. Så alle de små kanaler og gange inde i øret og i hovedet, de svulmer også en lille smule op, hvilket gør det mere besværligt. Og til sidst,
jamen når vi dykker nedad, så bliver luften i vores lunger også formindsket, hvilket også gør det mere besværligt at fremtrylle noget luft op til ørerne, som vi kan trykkolin med. Så vi har altså en række udfordringer, vi er oppe imod, men heldigvis så kan vi også prøve at simulere nogle af de øvelser på land, som vi kan træne. Øvelse 3. Trykudligning med en forsvindende mængde luft. Du kan prøve at lave en trykudligning, hvor at du slipper lidt på den ene finger på næsen, og på den måde lader noget luft sive ud, mens du trykudligner. Det ser sådan her ud engang. I skulle gerne kunne høre, at der siver en lille smule luft ud, mens jeg trykudligner, og det gør det mere besværligt for mig at trykudligne, fordi jeg har mindre og mindre luft til rådighed. Det skal man øve, fordi det er med til, at man kan simulere noget af det, der sker, når man dykker dybere og dybere ned, og det bliver sværere at bringe noget luft op til at trykudligne mellemøderne. Det at trykudligne med hovedet nedad, det kan vi også simulere derhjemme. Så med de samme 2 øvelser, som vi lige har gennemgået, kan du prøve at lægge dig på ud over en kant, for eksempel på din seng eller på din sofa, og med hovedet ud over kanten, så prøv at lave de 2 øvelser. Først trykudligning med en lille mængde luft, og bagefter en trykudligning med forsvindende mængde luft. En lidt mere avanceret øvelse, du kan lave, kan du prøve at trykudligne med forhøjet CO2. CO2 er det, kort fortalt, der er med til at give os den der ubehagsfølelse, når vi får trængen til at trække vejret. Så det du kan gøre er at prøve at trykudligne med halvtomme lunger. Så du tager, det vil jeg demonstrere lige. Og så går jeg i gang med at trykudligne. Så det er altså trykudligner med halvtomme lunger, hvor at man lige fylder op, og så giver slip på luften som et suk, og så trykudligner jeg bare med det luft, jeg har til rådighed der. Og det skal også nok hurtigt blive hårdt. Det er en avanceret øvelse, du kan prøve den, hvis du har lyst. Andre udfordringer og gode råd. Forkølelse, virus, bihulebetændelse, de spiller en stor faktor ind på din trykudligning. Pas på dine ører, og vær sikker på, at du er 100% rask, når du skal til at dykke. Det kan tage op til en uge at komme ovenpå og efter et sygdomsforløb, og det kan tage en uge op for, at bihulerne her i panden og under øjnene, som de sidder, de ligesom er klædet igen og klar til at kunne trykudligne. Ellers kan de hurtigt svulme op og blive hæve op og blive svære at trykudligne. Så ja, vær sikker på, at du er rask, inden du dykker. Skal du dykke, virkelig, du skal afsted, så kan du gøre det, at du tager en næsespray, tager et par pift af den, og så skal det også nok klæde op. Men jeg vil ikke anbefale, at man dykker i en længere periode kun på næsespray. Så vær sikker på, at du er rask, og hold dig varm, når du dykker. Trykudlign ofte og forsigtigt. Hvis du først venter med at trykudligne, indtil det gør ondt i ørerne, så er du allerede langt bagud med din trykudligning, og du får dårligere muligheder for at kunne trykudligne igen, fordi dine trommehinder måske allerede er blevet irriteret og hævet op. Så det du skal gøre, det er, at du skal være på forkant med din trykudligning, og du skal trykudligne konstant. Så det vil sige, måske allerede inden du dykker ned, jamen så laver en trykudligning, så er dine ører allerede på forkant, og så skal bevægelsen være så forsigtig som muligt, og så vil du få en bedre trykudligning på den måde. Så trykudlign ofte og konstant. Hvornår skal man søge læge? Hvis man har længerevarende udfordringer med trykudligning, og at man har prøvet alt, hvad der står i manualerne, og det vil bare ikke virke, så kan man søge en øre-næse-halslæge og få dem til at tjekke, om man har en for snæver
indgang til det eustatiske, en forsnævret indgang ind til det eustatiske rør, og om der kunne være tale om, at man har behov for at få en ballonudvidelse af røret. Der kan også være nogen, der har en skæv næseskillevæg, som gør, at luftpassagen er hæmmet simpelthen. Og hvis man er meget generet af det, jamen, så kan en øre-næse-halslæge være med til at vurdere, om det er nødvendigt med en operation. Jeg vil dog sige, at det er meget, meget få tilfælde, at nybegyndere har de her problemer, genetiske problemer. Og i langt de fleste tilfælde, jamen, så er det et spørgsmål om teknik, og om at være afslappet nok til at kunne gennemføre sin trykudligning. Pøj med øvelserne, og så glæder jeg mig til, at vi ses i vandet.